Jeg har haft elscooter i 10 år. Jeg bruger den til, når jeg skal i byen, og når jeg skal ud og handle. Og, altså ligegyldigt, hvor jeg skal hen, så bruger jeg min scooter. Jeg bruger da min scooter til at køre ud og besøge mine børn. Hvor langt er der? 15 kilometer. Se, mellem 12 og 15 kilometer er der. Men det går fint. Der er ikke noget. Hunden er med. Ikke nogen problemer af det. Jeg har min lader med derude, så får jeg ladet op, når jeg er derude, så kører jeg hjem igen. Ja, det har da givet mig betydeligt bedre livskvalitet, efter jeg har fået min scooter.